Midt i, hvad der for mig virkede som en fuldstændig håbløs jobjagt, blev jeg opfordret til at søge en stilling i en bank. En alternativ bank. En bæredygtig bank. En bank, som lå meget, meget langt fra den verden, som jeg havde beskæftiget mig med de sidste 6 år, nemlig Handelshøjskolen, hvor alt handler om profit og bundlinje. Den alternative bank hedder Merkur, og på trods af min kommercielle baggrund blev jobbet alligevel mit. Nu handler min hverdag om fornuftig samfundsudvikling og ikke om profit. Det er noget af en omvæltning for mig. Men faktisk så bliver jeg inspireret af mødet med medmenneskelighed og empati i en sektor, der handler om penge. Jeg bliver inspireret af idéerne og af visionerne om et andet og bedre samfund. Merkur kan gennem sin lånefinansiering og sine gavepenge give andre mennesker mulighed for at udleve deres idéer. Det synes jeg er utrolig fedt at være en del af. At kunne give mennesker mulighed for at realisere deres drøm og på den måde gøre vores samfund en lille smule bedre. Alle disse initiativer, som Merkur lånefinansierer, giver mig lyst til at favne lidt bredere, til at søge alternative løsninger på problemer, til at gøre oprør over det, som jeg synes er uretfærdigt. Jeg får ganske enkelt lyst til at gøre det lidt bedre. Ja, det lyder måske utroligt, men min bank er altså blevet min passion.